Det er ikke for sjovt, når jeg siger, at langt størstedelen af de kommentarer, jeg får på mine videoer, handler om basically bare, hvornår at næste episode af Kongerne af Premier League kommer ud. Og for at svare på alle jer, der har spurgt om det sidst, så kan jeg fortælle jer, at det kommer ud i dag. I dag bliver en meget, meget spændende episode, fordi vi skal faktisk spille vores første sådan, hvad skal man sige, rigtigt officielle kamp. Det er altså mod Manchester City her. Vi har indtil videre kun spillet, hvad hedder det, sådan venskabskampe, om man vil. Den der turnering, vi var med i, hvor vi røg i semifinalen til Juventus. I dag står den altså på en, lad os sige, lidt svær modstander, og nok også en lidt vigtigere kamp. Det er altså Community Shield finalen. Men først er der nogle dage til, så lad os egentlig bare få simuleret, at det kan være, at der kommer nogle transfers undervejs. Okay, så jeg optager lidt videre. Det viser sig, jeg fuckede op. Så normalt, efter man har spillet en kamp, så gemmer karriere mode automatisk. Det gør den ikke, hvis man bare simulerer lidt, og så ja, laver nogle transfers her der, så gemmer den altså ikke altid automatisk. Problemet er, at jeg var faktisk nået sidste episode til den 5. august, hvor vi skulle spille kampen mod Manchester City. Og så glemte jeg simpelthen at trykke gem, inden jeg gik ud af karrieremoden. Det betyder, at vi så startede her igen. Ja, og det er ikke særlig fedt, fordi det jeg har gjort, som jeg også gjorde i sidste episode, det var, at den var startet fra der, hvor det var, vi fik bud på Gary Cahill fra Galatasaray på 6,3 millioner, og så accepterede PSG vores modbud på 30 millioner på Marcos Alonso, og så har vi lige sendt et modbud afsted til Bayern på 40 millioner for Willian. Så jeg prøvede at se, om jeg kunne ramme det så godt, som jeg nu sådan havde gjort det i sidste episode. Men en ting, der så er sket, som ikke i sidste episode, det er, at vi har fået et tilbud om leje på Ifan Ampadu her. Og jeg tænker sgu egentlig bare, at vi gør det. For at være helt ærlig, fordi ja, jeg kommer ikke til at bruge ham overhovedet. Men det er så lidt træls, at jeg glemte at gemme, fordi nu håber jeg så, at tingene kommer til at gå, som sagt, som de gjorde i altså det rigtige save. Vi kan se, at okay, gået fra simulationen stopper her, yes. Okay, lad os først og fremmest se, Drinkwater er solgt. Det skete også i sidste episode, så det er perfekt. Det er godt. Der er en pressekonference her med Manchester City. Fuck, det er det, man ikke engang går op i. Alonso er blevet solgt for 3 mil, perfekt. Cahill er blevet solgt for 6,3 mil, perfekt. Det var også det, der skete sidst. Okay. Gonzalo Higuain er så blevet skadet i 3 uger. Well, det var ikke det, der skete i sidste episode. Well, godt vi har hentet Werner, siger jeg bare, fordi jeg havde nok tænkt mig at bruge ham alligevel. Puha, det var altid noget. Og så har vi altså, okay, før der fik vi et bud på 12 mil fra Arsenal på Zappacosta. Nu har vi fået 15 mil fra Monaco, og jeg lavede faktisk et modbud til Arsenal på 15 mil, så skal jeg være helt ærlig, så passer det jo sådan set perfekt. Det er godt, at det den mindste sagde, okay, vi laver stadig det her bud på Zappacosta. Det er så ikke Arsenal, der gør det, det er sådan set ligegyldigt, men bare vi får det samme for ham. Så okay, så langt så godt. Godt så, Ifan Ampadu er blevet udlejet til, Nîmes Olympique. Jeg har ingen sikker, man udtaler det navn. Og så har vi fået endnu et bud på 13,3 mil fra Zappacosta fra Inter den her gang. Der er overraskende meget, der er godt nok meget hype omkring ham her, Zappacosta her i karrieremod. Det er sådan set fint. Det jeg tænker, vi gør, det er, at vi igen bare laver det samme modbud på 5 mil her, og vi går ikke under, altså, to be honest, kan vi ikke bare sige, at vi går sgu ikke under de 5 mil, ja, så må de sgu hoste op. Så det tænker jeg, det vi gør. Så har vi så også fået et tilbud på leje ham her, Wakely fra Gdansk. Det mener jeg også skete i sidste episode, godt nok ikke fra Gdansk, men altså, ja, det var stadig et tilbud om leje på en eller på ham her, Wakely her. Så det, igen, så langt, altså, jeg vil skulle sige, at det er fint nok, at simulationen trods alt stadig kører sådan nogenlunde efter det, den gjorde før, fordi ellers var det godt nok blevet lidt et problem. Jeg kan huske en ting, der skete i sidste episode også, som vi forhåbentlig kommer til at se snart, det er, at Bayern faktisk accepterede vores modbud på 40 mil for Willian, fordi det har de ikke gjort endnu. Lad os se, hvad der sker, for nu skal vi altså fokusere på den her kamp mod Manchester City. Nu er vi nået til det punkt, hvor vi var før i karrieren, så det er sådan set fint nok. Jeg tænker altså bare, at vi skal ind i den kamp her. Holdopstillingen kommer til at lyde således. Vi har altså keeper på mål, Florenzi i højre bak, Azpilicueta, der vil løse i forsvaret, og Alexandro på venstre bakken. Så det er altså to nye spillere, vi har hentet ind i transfervinduet, der starter ned i forsvaret sammen. Det skal nok blive spændende. Vi har Kante på CDM, Jorginho og Kovacic på de to midtbanepladser der, og så har vi Willian Hazard på de to kanter, og så har vi altså my man Werner på toppen, der skal ind og lave debut for os mod Manchester City her. Nu hvor Higuain er skadet, som sagt, jeg tror, jeg havde startet med Werner alligevel, men man kan sige, at nu har jeg ikke rigtig noget valg, så ja, lad os egentlig bare komme direkte i gang med den kamp her. Ui, det er stærkt opsnappet Werner der. Kan vi lige se, vi lærer en dybden? Det gør vi faktisk. Ikke rigtig nogen inde med foran.
trække hjørnespark i stedet for. Lad os se, hvem vi kan finde her. Timo Werner kommer faktisk først på den der Timo Werner og hætter den på stolpen så tæt på et mål kun 12 minutter ind i sin debut. Okay, det er en lun start. Indlægget der, den kommer Kante først på. Come on, guys. For satan, den skal vi bare have clearet bedre næste gang, den der. Ah, det stak, det der Jorginho, det er så vanvittigt godt vundet. Jeg vil egentlig gerne have set, ja, vi får trods alt Hazard med derovre. Kan vi se Werner indover? De når lige at komme på bolden der, Citys forsvar. Kan vi få den i anden omgang? Det tror jeg desværre ikke, vi kan. Så tæt på, vi kommer til en chance der. Det er helt vildt. Ja, det er stærkt. Stærkt spillet. Kan vi se Werner her i dybden. Kommer først på bolden, Timo Werner. Og Eders von Bad. En vanvittig redning. Werner kommer tæt på for anden gang i den her kamp her. Tænk at sige tredje gang, for det var også ham, der var tæt på at komme på bolden lige før. Det der, det er vanvittigt gode reflekser af Ederson. Så kender vi ham også bedst, kan man sige. Det der, det er vanvittigt godt spillet. De Bruyne, han står helt fri der, men heldigvis er Kepa også på plads. City kommer til endnu et skud der. Nu begynder de lige pludselig at lægge pres på City. Jeg føler ellers det er os, der har haft de største chancer, men ja, det kommer lidt igen her. Vanvittigt godt sparket De Bruyne ud fra, men igen, Kepa, han er altså også varm. Ah, det er stærkt. Stærkt det der, Hazard sætter ham jo fuldstændig af der. Vi skulle måske have set spilleren i løbet der, men okay. Jorginho videre til Willian. Come on, Willian, nu skal den være der. Come on. Nej, Willian. Okay, Fader, han brænder den første, men spark han den på stolpen der. Det er bare løgn. Come on, man. Vi har været så tæt på så mange gange nu. Det er for sygt, vi ikke er foran endnu. Måske lige en sidste chance her, Timo Werner. Oh, han kommer faktisk til bolden. Kom til skud der, Werner. Det er for sygt. Det er for sygt, det der. Det er tredje gang i den her kamp, vi rammer stolpen nu. Timo Werner har været tæt på tre gange i den her kamp her. Hvor er det sindssygt at tænke på, at vi ikke er foran her. Vi spiller så godt. Fuldstændig udspiller City i den her kamp her. Vil lige brænde på frit mål også. Hvor er det vildt at tænke på, at vi ikke er foran endnu med alle de chancer, vi har haft. Og selvom City har alt boldbesiddelsen, det skal de have lov til. Vi har haft vanvittigt mange store chancer i den her kamp her. Og skal her, altså, ved jeg sgu heller ikke rigtig, hvem jeg skulle sætte ind ellers, fordi jeg føler sgu hele holdet spiller rigtig godt lige nu. Og altså, for hvad helt altså, burde vi bare være foran med i hvert fald et par kasser. Så lad os håbe, at det fortsætter i den her leg. Det der Willian, øj, hvor har Hazard meget plads ud på den kant her. Lad os egentlig bare, jeg tror bare, vi prøver at skyde med venstre benet der. Håber på en lidt mærkelig returbold. Vi får den faktisk også, men får ikke noget ud af den desværre. Ja, det er stærkt spillet, Willian. Masser af fart i fødderne her, jeg ved ikke. Oh, det er en god bold, det der til Hazard. What? Hvordan finder Willian Hazard med den bold der? Det var overhovedet ikke ham, jeg sigtede efter. Det var slet ikke ham, jeg sigtede efter. Jeg så, at jeg ved ikke, om det var Jorginho eller hvem fanden det var, der kom i løbet bagved. Jeg tænkte, vi bare smadrede den ind mod ham, og han forhåbentlig fik den i fødderne. I kan se, han kommer i midten der lige til højre. Men i stedet for, så finder han bare Hazard. Så på en eller anden måde står fuldstændig fri der, og det er ikke fordi, at det er meget sikkert sparket ind, men ved I hvad? Det er fortjent nok, så I'll take it. Jeg vil bare til at sige det her. Det må bare ikke blive farligt, det her de går med. En lang variant ind til Sané, det er bare løgn det der. Så ligger den bare lige i skallen på ham selvfølgelig. Jeg har stadig ikke nogen idé om, hvordan man forsvarer hjørnespark i FIFA 19. I FIFA 19, det er fuldstændig sindssygt, hvor mange mål jeg lukker ind på det. Og hvor er det så røv ufortjent, at de kommer på et der. Kan vi måske gå med et kick-off-mål her? Kick-off-mål i offline, simpelthen. I karrieremål kick-off-mål. Men ved I hvad? I'll take it, fordi de har lige scoret et bullshit-hjørnespark. Så det er også fair nok, at vi får et bullshit-mål. Det der opspil, ja, det er vel bare sådan kick-off-mål er. Forsvaret kan slet ikke følge med. Jeg må så godt nok lige indrømme Hazard. Det er så godt sparket ind, det der dobbeltmål, tror jeg, den her kamp her nu. Og vi er altså tilbage i front, heldigvis. Meget hurtigt. 68 minutter spillet her. Jeg tror nok, det er en ret god idé, at vi lige får lavet nogle udskiftninger hurtigt, så vi forhåbentlig kan forsvare den her
kamp her hjem. Jeg tænker i hvert fald, Kovacic han vil være ret træt, så hvis vi nu sætter sådan en som Loftus-Cheek ind i stedet for at lige få lidt ekstra kræfter ind på midtbanen der, og så Willian har faktisk spillet en fornuftig kamp, vil jeg være helt ærlig at indrømme, men jeg tænker, det er Pedro, vi lige skal have en lige, også fordi Pedro han er sådan en, der arbejder meget defensivt, så det tror jeg faktisk er meget det, vi har brug for i, lige i sådan en kamp her, specielt som det står til lige nu. Så er det City med en chance her. Come on, man. Forsvarer, kom nu først på den bold der. Puha, det bliver et meget langt kvarter det her nu. Ej, hvorfor smider vi den der? Det er dumt. Det er så dumt, vi smider den her. Den skal altså næste gang, så skal den bare ikke ryge så nemt væk. Ej, det er stærkt, det der spil. Kvarter. Puha, vi vinder kampen efter 3 minutters tillægstid. Der er det jo heldigvis, at dommeren han bare tænkte, ved du hvad, vi fløjter den bare ind, og vi rammer det 3 minutter. Perfekt. Og vi vinder altså her med Community Shield. Fedt. Godt. Vores første officielle trofæ med klubben her. Og man kan sige også i vores første sådan officielle kamp. Så det er egentlig, det ved du hvad, det skulle være en fed måde at starte ud på her. At vi slår City. Det var sgu presset. Det holdt hårdt, og de havde sgu også nogle chancer hen mod slutningen. Så det ikke, at det blev til noget specielt. Altså det var ikke, fordi det var sådan mega store chancer, men I ved, de pressede bare på og havde lidt forsøg her og der, og jeg var nødt til lige at lave nogle sidste sekunds taklinger. Men vi vinder altså Indian-trofæet, og jeg må være helt ærlig at sige, det er fuldstændig fortjent der. Alt i alt, bare lige for ligesom afrunde kampen her, så må man sige, well, kampen spiller, det kan jo ikke være en anden Hazard dobbelt målscorer her. Ellers så synes jeg faktisk, hele holdet havde en rigtig, rigtig god kamp. Jeg ved ikke, hvorfor Florenzi og Spilicueta byttede plads. Det giver ikke nogen mening. Det har jeg ikke gjort. What the hell? Nice one, EA. Og jeg håber bare, at Jorginho i stedet for Kante på stadion. What the fuck? What? EA? Hello, please? Okay. Whatever. Det kan sådan set også være fuldstændig fuck, hvor mærkeligt. Whatever. Hvad hedder Timo Werner? Jeg må bare helt ærligt sige, hold kæft, han er imponeret her. Altså, havde 4 afslutninger i alt. 2 af dem på mål. Han skulle også have scoret. Det er så fair nok, men altså, han havde virkelig en god kamp her. Det er også ham, der faktisk ligger op til 2-1-målet til Hazard. Og Willian, som vi også skiftede ud der i første halvleg, også med et assist. Så virkelig, alt i alt, en virkelig godkendt præstation af hele holdet. Og de gode nyheder, de fortæller sig simpelthen også her. De er altså gået med til at give 40 mil for Willian, som også var det, vi fandt ud af i, eller det, vi nåede frem til i sidste episode. Så det er altså dejligt. Og der sagde jeg også ja til det, og det er altså også det, jeg har tænkt mig at gøre nu her. Så det er dejligt at se. Forhandlingen mellem Jake Wakely og Gdansk er simpelthen brudt sammen. Nå, det var ærgerligt. Whatever, sådan er det. Samtidig kan vi sige her, at Zappacosta er blevet solgt til Monaco. 15 mil, og vi får så 12,5 millioner i kassen. Det er perfekt. Nu er så kommet et helt andet hold på banen med et tilbud om leje på Wakely. Det er Erzurumspor. Erzurumspor. Det lyder som noget tyrkisk, fordi de har altid spor på deres klubnavne. Sorry, hvis jeg overhovedet ikke kunne finde ud af det navn, men selvfølgelig, så leger vi ham bare ud. Forhåbentlig brød de ikke sammen den her gang. Okay, altså jeg ved ikke, hvad der sker med ham her Wakely her, men han kan simpelthen ikke blive lejet ud. Hold nu kæft. Whatever, vi har fået et tredje bud på ham. Den her gang er det altså et belgisk hold, ligner det. Nu skal jeg lade være med at sidde og sige noget, jeg ikke aner en skid om. Det er det tredje bud nu. Altså, jeg siger selvfølgelig bare ja igen. Og vi kan også med det samme afsløre, at Willian er blevet solgt til FC Bayern München. 36 millioner har vi altså fået i kassen for ham, og de skal altså ud af, hvis det er altså en rigtig god spiller nu. Okay, der er simpelthen en fjerde klub nu, der har budt sig ind på Jack Wakely her. VVV Venlo. Altså, ja, yeah, sure man, vi siger bare ja endnu en gang, altså. Hey man. Men inden vi skal ud og kigge på en ny højre kant til truppen, så skal vi altså spille en kamp her mod Huddersfield. Premier League debuten her for os som træner. Vi starter ude mod Huddersfield. Lad os komme ind og sætte en holdopstilling. Og kan der være nogen tvivl, det er selvfølgelig bare som præcis samme måde, vi stillede op i sidste kamp. Selvfølgelig bortset fra, at Pedro starter ind i stedet for Willian, fordi ja, Willian han er blevet solgt. Det er altså Pedro, der får chancen for start her, fordi vi har ikke ligesom noget at få kigget på en ny erstatning indtil videre. Og Pedro, altså, det skal sgu nok gå godt med ham. Han er trods alt en rimelig habil spiller. Altså, der er ikke nogen overraskelser der. Jeg tænker egentlig bare, at vi skal starte ud med den her Premier League-sæson. Ah, fuck, vi satser. Det er dumt. Det er meget, meget dumt. Nu er vi en mand i undertal hernede i forsvaret. Ah, okay. Ah, stærkt kommet tilbage, Alexander. En eller anden mærkelig. Hvordan kan de blive ved med at få bold, Huddersfield? Like, come on, man. Jonas Bak til Huddersfield her. Vi ved, hvor farlige de var mod Manchester City.
Forhåbentlig er de ikke lige så gode til det i Huddersfield. Det kommer trods alt til en afslutning, men farligere bliver det heller ikke. Så ser vi Pedro ud. Indlægget prøver at finde Timo Werner. Han kommer først på den der, Werner. Ja tak. 1-0 til os. Poha. Jeg må godt nok være ærlig at sige, at vi har bogstaveligt talt ikke skabt noget som helst ud over den her chance i hele første halvleg. Hvis der egentlig har været en lille smule, så har det været Huddersfield, der har været omkring vores felt. Men vi kommer altså på 1-0. Timo Werner, hans Premier League debut for os, og han scorer altså også til 1-0. Det er allerede et mål, har han fået scoret her. Okay, den rammer så godt nok lige forsvarsspilleren og går ind. Kan vide, om det så tæller som et selvmål? Ja, det gør det. Great. Så får han engang målet. Come on, man. Halløj, bliver der fløjet til her 1-0 til os. Det er sgu ikke, fordi der sker særlig meget i den kamp her, men fair nok. Vi får an, og det er det eneste, der tæller. Jeg ved ikke, om vi overhovedet skal lave nogle ændringer for at være helt ærlig, fordi jeg synes egentlig, det kører fint, som det gør indtil videre, så tror jeg egentlig bare, vi fortsætter sådan her. Ja, det er godt spillet. Come on, ja, vi får den lige prikket til Timo Werner her. Skal han have sit første mål, officielle mål i klubben her, 1-1. Jeg har ikke tal på. Er vi enige om det tredje gang, at Timo Werner rammer træværket nu? Han ramte den, var det ikke to gange mod City? Hvordan han igen sparker den op på overlæggeren der? Jeg synes godt nok ikke, jeg lagde så meget fart i den. Selvfølgelig lagde jeg fart i den, men det var jo heller ikke, fordi jeg bare smadrede den i bunden. Hvor er det vildt. Pedro her finder Werner. Lad os egentlig bare prøve sparket. Hold da kæft. Der kom knald på det spark der. Den går lige ud til Jørgens Park. Det gør den. Jeg ved ikke, om vi lige... Ja, vi burde egentlig lave den udskiftning, den kommer frem dernede. Loftus-Cheek ind i stedet for Kovacic. Det tænker jeg ikke, er det dummeste at gøre. Hermed også Jørgens Park til os efterfølgende. Prøver vi kan finde... Ja, den kommer faktisk ind mod Werner der, men ja, den skruer godt nok også lidt for meget. Det er ikke nogen nemme vinkel at hætte den ind fra der, men ja, det var for sødt værd. Ja, vi finder Jorginho der. Han er godt nok ikke den hurtigste. Men vi har til gengæld en lynhurtig Hazard inden foran. Kommer først på bolden der. Hvordan vi sparker den der forbi. Det er simpelthen for sygt, altså. Ja, så er der sgu noget at løbe på der, Hazard. Hvorfor ikke? Han er lynhurtig. Han er så også fuldstændig alene imod like 5 Huddersfield-spillere. Fitter den dog til N'Golo Kante. Kommer stærkt udenom der, Kante. Og han sparker den ind til 2-0. Ja tak, finally. Af alle spillere. Vi har bare lige haft en mod en. Både med Hazard og med Werner. Som vores to farligste spillere, basically. Og hvem er det i stedet for, der sparker den ind? Det er simpelthen N'Golo Kante. Viser, hvordan det skal gøres. Og det er, altså, det er ikke fordi, det er en nem afslutning alligevel. Sparker den dog ind. Det er ret vigtigt, at vi får det her mål. Og ligesom, hvad skal man sige, lukker kampen. Faktisk meget godt sparket ind af Kante. Jeg tænkte også lige, det er tid til lidt udskiftninger her. Hvis vi nu for eksempel kører en Rüdiger i stedet for David Luiz og en Barkley i stedet for Jorginho. Det er godt spillet. Og det rammer simpelthen overliggeren der. Jeg skal lige hurtigt nå og spørge, hvor fuck mit forsvar blev af der. De var ingen steder at se, men... Det er også godt spillet i Huddersfield. Heldigvis bliver det altså heller ikke til mere end bare et skud på overliggeren. Ja, hvorfor ikke? N'Golo Kante her. Åbenbart vores farligste spiller. Finder Pedro der. Skal det være 3-0? Det skulle det åbenbart. What? Hvordan gik den der ind? Jeg ved ikke, hvad løssel han lavede der. Men okay. Kante simpelthen med mål og assist i første kamp. Hold nu kæft. Jeg ved ikke, hvorfor løssel han ligger sig ned. Jeg har ikke regnet med, at den gik ind, men... I'll take it. Okay, ja. Nu, der satte sig vel lidt. Der blev vi sgu lidt for overmodige. Sparker så heldigvis også langt ved siden af. Skal vi have et mål at gå hjem på Huddersfield der? Det var godt nok tæt på. Hold da kæft. Går lige forbi stolpen. Jeg tror også, den bliver rettet af. Er Rüdiger godt det der? Ja, det er faktisk rigtig godt blokeret. Jørgen Spark bliver nok det aller sidste, vi kommer til at se ske i... kampen her indlægget, den skal Kepa selvfølgelig bare ud af boks langt ud af feltet, og det gør han også, og så burde dommeren før dag, nej okay, han vil simpelthen lige give en sidste chance til Huddersfield, også selvom, I mean, kan han nu? Tak, godt så, 3-0 vinder vi i første Premier League kamp her, så godt nok ikke særlig godt ud i første halvleg, skal jeg være indrømme, men vi får så ret godt styr på dem i anden halvleg, de er simpelthen 12 skud, men hvor havde Huddersfield 12 skud fra? What? De havde ikke nærheden af 12 skud. Whatever. Jeg synes, vi sad fuldstændig på den kamp her i anden halvleg. Vi havde jo fuldstændig styr på dem. Skulle have scoret mange flere mål, end bare de to, vi gjorde. Men hey, stadig godt resultat. Men mere bliver det altså ikke til i
den her episode her. Vi får spillet 2 kampe. Som sagt, lige snart vi er ude af transfervinduet, så kommer jeg til at spille 3 kampe per episode. Men det er selvfølgelig klart, at når der både er transfervinduet og kampe samtidig, så tager transfervinduet også meget tiden op, og så er der altså ikke brug for, at jeg spiller hele 3 kampe for at fylde en episode ud. Men det kommer. Jeg har et spørgsmål til den episode. Hvem synes I, vi skal signe på højre kanten? Fordi der er sgu mange gode vælge imellem, men jeg ved sgu ikke lige umiddelbart, hvem det skulle være. Det er ikke, fordi jeg har en eller anden sådan en klar spiller, det lige skulle være oppe i hovedet. Så jeg vil gerne høre jeres meninger. Hvem synes I, det skulle være? Kom med jeres bud ned i kommentarerne, og så vil jeg selvfølgelig tage et kig på det til næste gang. Men det er som sagt, mere bliver det altså ikke til i den her episode her. Jeg har sagt det i hver video indtil videre, jeg oplevede det lige siden, at jeg startede på Kongerne i Premier League. Men helt ærligt, jeg støtter er fuldstændig vanvittig. Og det er altså også derfor, at jeg er så glad for at bare fortsætte med at lave serien, fordi det føles bare godt at uploade noget, som jeg selv føler bliver et godt produkt, og som der samtidig er så mange af jer, der godt kan lide at se. Det er det fedeste. Så ja, tusind tak for det endnu en gang. Hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide like på videoen. Det betyder virkelig, virkelig meget, hvis I vil gøre det. Ikke mindst hvis I er nye på kanalen, så glem ikke også lige at gå ned og trykke på subscribe-knappen. Og så er der altså ikke mere at sige end tusind tak, fordi alle sammen. Og vi ses.